til, at du også skal spille i uh, Og det er mens vi selv er på tur. Og øh, vi læser det i en eller anden avis i Jylland, så vidt jeg husker. Og, øh, og det er vi også skal vælge over, ikke? fordi vi vil godt. Vi var alle sammen. Det var et af de bands, som var sådan en fælles inspirationskilde for, for os. Hmm. Altså et af de bands, vi blev inspireret af osv. Og, så videre. Ikke? Um, og så vi, vi er Altså, som sagt ærgerlige år, at vi ikke får mulighed for ham. Og så øh, pludselig, nogle dage efter eller et eller andet, der, der får vores manager arrangeret det rent faktisk sådan, at øh, vi skal spille opvarmning til Doobie på og, øh, og vi, vi bliver fuldstændig, altså det, vi var helt op af ringen på det, ikke? altså dels det, at vi fik mulighed for at høre dem, men ikke mindst er at selvfølgelig, at vi at skulle, skulle, skulle spille som opvarmning. Og øh, og hvad hedder det? Og, øh, og, så havde vi drillet Ivan lidt med, at hvis Jeff Gong Baxter pludselig stod på scenen, mens vi spillede, så ville han ikke være, være i stand til at flytte en finger. Eller, okay. fordi han var, Jeff Gong Baxter var en af Ivans store guitar. som også havde været i stil i Som også havde været i stil ja, ja. i dagene netop. Øh, og så sker der det. Altså, mens vi rent faktisk øh, er fuld gang med at spille, så ser vi nærmest hele Dubibors holdet stå ude ved monitor-pulten, inklusive Jeff Skong Baxter. Men rent faktisk sker der det, at øh, det animerer os endnu mere. Mm. Altså, det, det fik os op. Altså virkelig, det var så kæmpestort. Og Pat Simon står med høre øh, bøffer på og nærmest danser til musikken og sådan noget. Og da vi så øh, går af, vi havde fået strenge af Vores, til at vi kun måtte spille 45 minutter slut, ingen ekstra numre eller noget. Og da vi så... Øh, går af og er på vej ud af publikum. Altså, det var også en, altså, en, del af det, at spille den koncert. Det var, at Normalt kan det være uh, rimelig utangnet med chance at spille opvarmning, fordi folk uh, hænger ude i baren og gider kun at høre hovednavne og sådan noget. Men her havde vi jo rent faktisk nærmest en fuld sal at spille for. Og folk var helt oppe og ringe og klappede og trampede og piftede osv. Og, og, vi er så på vej ud, fordi vi har fået den her besked fra en vores sø. Øhm, og så kalder Pat Simons os hen øh, til så jeg går så hen til ham. Og så siger han bare til mig, get in, Øh, og, og så prøver jeg at forklare ham, at det må vi ikke, vi har fået ikke? Og så er det, han siger det, det er ikke? Hey man, this is our concert. You know, get, uh, get, uh, get back in, you know, ikke? Og, øhm, og så kalder jeg så på de andre, og vi spiller så øh, et par ekstra numre og, og så videre. Og så øh, er vi så slut, og du bare også gå på. Og, øh, vi, altså, vi står så også øh, nede på scenen, mens de spiller og så videre. Og så har de været i gang med, at øh, jeg tror, anden runde ekstra nummer og sådan noget, og går så på for tredje gang. Og der er stadigvæk legnet fyrværkeri op rundt omkring scenen, øh, som ikke er, endnu ikke er blevet brændt af. Og, øh, og så lige pludselig så kalder Pat Simons en af deres roadies ind på scenen og sådan noget. Og, øh, og, han tager en tambourine og går over mod mig. Eller også og retter og sådan noget. Og, og vi tror, at han gener os væk. Altså, vi misforstår hans fakter. Og, og, og vi prøver også at, at, træde tilbage og så videre. Og indtil det går op for os, han rent faktisk kalder os ind. Og så, så, så kommer vi så hen til ham, og så at han er hen til os. Og, siger så, at, at de vil gerne have jer ind på scenen. Og... Øhm, <laughs> at det var bare, altså, altså, det var, at, at vi var nærmest sådan lidt, Øh, vi vidste ikke helt, hvad vi skulle stille op med os selv, altså det var bare fantastisk, altså, og, og, og en anden vode gjorde plads, øh, stillede mikrofonen op, så der var, blev gjort plads til os ved to mikrofoner og så videre, ikke. Og så ligesom vi jo kom ind og havde fået placeret, så går vi lige i gang med Listen to Music, ja. ikke, altså, og det var bare, altså. Det er lige før jeg får tårer i øjnene her, når jeg sidder og fortæller om, det var kæmpestort. Og så havde vi jo så også den oplevelse, at uh, Metronomos pladselskab, uh, som distribuerede uh, Warner Music, som var Boss uh, pladselskab, de havde holdt en kæmpe middag for os, så, en uh, så natmad-seance uh, efter koncerten på deres hotel, og vi var sammen med dem hele natten op på hotellet. Uh, Altså, til sidst måtte vi nærmest sætte gaffatape på munden af Erik Falk, fordi han blev ved og ved, og vi havde ellers sagt, nu må vi slutte med at snakke om den her aften. Men Erik, han kunne simpelthen ikke dyse, og han blev ved. ikke, altså, Og det var også stort, det var kæmpestort for os at lige pludselig stå med, med nogle af dem, som, som vi virkelig har set op til, altså, som, som musikere ikke? Og, og band, ikke? og lige pludselig stå på sang, og ikke mindst ligge på et hotelværelse og kåle ud med dem, ikke? Altså hele natten, ikke? Til den lyse morgen og sådan noget, ikke? er de var med nogle forsvarlige dubier. <laughs> ja. <laughs> ja, ja. Ja. altså ikke og ligge og snakke med, med Michael McDonald. Hvorfor? De? At det er ham og Jeff gang Baxter mm. var, var, trådt ud af, af stil i dagen. Og sådan noget. altså, Fuldstændig, altså bare som, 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 musiker til musiker, uden at have det der med, uh, uh, holdt op, uh, store stjerner, -agtigt. men helt nede på jorden, ikke? og de var helt nede på jorden. Altså deres vågledes gjorde også et, fantastisk stykke arbejde, øh, da vi skulle lave lydprøver. De flyttede kraftigheden om på hele deres opstilling og øh, kørte medhører ind og spurgte os hele tiden, om det var godt nok. Og øh, Uzing, som vi havde med på, lyd, øh, på, på, som lydmand, fordi Claus Vold, der var rimelig ny med os på det tidspunkt, Øh, han fik fuldstændig frie hænder bag pulsen og jeg har spillet rigtig mange opvarmningsjob, og jeg har oplevet altså, at du dårlig måtte røre pulsen altså, øh, han fik fuldstændig at han kunne gøre med med, med, med den som han ville det var det var utroligt det var det var det var en oplevelse for livet det er helt afgjort.